Hej alle sammen og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. Så i dag der skal jeg filme sådan en her video, som man kan se, hvis man er lidt i tvivl om, hvad man skal ønske sig til jul. Jeg kommer nemlig til at vise jer, hvad jeg ønsker mig, men så kommer jeg også til at vise jer nogle af de ting, som jeg allerede har, men som jeg tænker er en god idé, hvis man ikke ved, hvad man vil ønske sig, at kunne ønske sig. Så allerførst så skal vi egentlig hoppe ind i min ønskesky og se, hvad jeg ønsker mig til dette års juleaften. Og dernæst så giver jeg jer nogle anbefalinger. Jeg synes i hvert fald, at jeg har fået samlet nogle gode ting. Derudover så er det også meget forskelligt, hvad folk giver hinanden julegave rent prismæssigt. Jeg har aldrig fået sådan mega dyre julegaver, eller fødselsgaver for den sags skyld. Jeg ved også, det er meget forskelligt fra familie til familie, hvad sådan man giver. Så jeg har prøvet at samle nogle ønsker, der er sådan lidt i forskelligt prisleje. Nogle er også helt nede på de 100 kroner kun. Jeg synes i hvert fald, det er en ret hyggelig video, det her, og man kan jo se den lige, hvis man har en ønskesky eller ej. Jeg gik i hvert fald og hørte lidt julemusik og så videre, da jeg lige skulle forberede mig. Men jeg synes egentlig bare, at vi skal komme i gang. Okay, så vi starter jo som sagt med, hvad jeg ønsker mig til den her jul, og jeg er lige gået ind på min ønskeski, og er egentlig klar til at vise jer, hvad jeg ønsker mig. Så det første, jeg ønsker mig, det er simpelthen blomstervaser, fordi at jeg synes bare, det er flot at have blomster lidt rundt omkring, og jeg ønsker mig bare nogle flere vaser, fordi jeg har faktisk ikke så mange, jeg har måske sådan 3 vaser. Men jeg synes bare, det kunne være fedt at benytte sig mere af friske blomster, og så kunne sætte det i en flot vase. Jeg har ikke sådan specifikke nogen, det er bare generelt blomstervaser, flotte blomstervaser. Okay, så fordi at jeg går til håndbold, så ønsker jeg mig altså sådan en håndboldtaske, altså en taske, lille poseagtig, som man kan putte sin harpiksede bold ind i, så det ikke snasker alt andet i tasken til. Sådan en har jeg nemlig ikke, jeg bruger bare en plastikpose, det kan man også godt, men jeg synes bare, at det her det var lidt mere sejt. Derudover så ønsker jeg mig også en ny håndbold, fordi den jeg har, den er faktisk lige en tand for lille, og jeg får altid kommentarer på det, sådan at den her ikke er ret lille. Så jeg ønsker mig i hvert fald en håndbold i den rigtige størrelse. Og fordi jeg spiller i rød og hvid, så synes jeg bare, at den her håndbold fra Select kunne være ret flot. Derudover så ønsker jeg mig den her afterbog på engelsk. Jeg har fået et eller andet med at læse engelske bøger. Jeg synes bare, at det hele står lidt federe. Eller sådan, jeg ved det ikke. Jeg har læst 4 engelske bøger indtil videre. Jeg har den her afterbog på dansk, og jeg har prøvet at læse lidt i den. Men jeg synes bare ikke, det er det samme, som når det er på engelsk, så ønsker man den faktisk på engelsk. Jeg har nogle veninder, der har læst den her afterbog, og de anbefaler mig den helt vildt. Og det vil jeg så også gerne sige, for jeg tror faktisk, den er god. Sådan rigtig teenage romantic drama. Så ønsker jeg mig de her UGG Classic Ultra Mini. Jeg har aldrig haft noget imod bamsesko, men da de her UGG Minis ligesom kom på markedet, så var jeg sådan der, wow, de er flotte. Og det tror jeg også alle andre piger på min alder synes lige nu. Jeg synes i hvert fald, at de her de er mega pæne, og de er vist udsolgt overalt, men så er det faktisk godt, at jeg har nogle forældre, der bor i USA. Min papmor, hun spurgte i hvert fald, hvilken størrelse jeg godt kunne tænke mig de her sko i. Så jeg ved ikke, om vi har fundet nogen derovre, men dem ønsker jeg mig i hvert fald. Og så ved jeg også, at der er rigtig mange andre hjemmesider, der laver nogen, der ligner på en prik, og så er de meget billigere. Jeg har fået sådan en masse reklamer på TikTok. Det er ikke UGGs, men det er sådan nogle wannabe efterligninger. Så det kan man jo også ønske sig. Det tænker jeg ikke, at der er noget galt i. Så ønsker jeg mig altså også de her sweatsæt fra Vinterbys. Jeg elsker Vinterbys bukser og tøj generelt. Jeg har også nogle andre sweatsæt, men de her, det synes jeg så virkelig fede ud, hvis man fx skal ud og rejse, eller bare sådan går herhjemme og hygger, eller sådan et eller andet. Så i grå og sådan navyblå, det synes jeg bare er virkelig, virkelig flot. Så det har jeg sat på min ønskeliste. Det er også sådan, at Vinterbys har en butik herinde i København. Så ønsker jeg mig også en mascara, og det er faktisk en mascara, som min mor altid har haft. Og så da jeg var mindre, så fik jeg lov til at få min egen, og sådan, jeg kan bare huske, at den var mega god. Min veninde Sille, hun bruger den også nu, hun siger bare, at det er den eneste mascara, der sådan oprigtigt virker for hende. Jeg har ikke brugt den her mascara, siden jeg var lille, så nu ønsker jeg mig den altså igen. Det er Lancôme Hypnose Mascara. Den er lidt i den dyre ende, og det er også derfor, jeg tænker, at det er en god idé at ønske sig den. Så ønsker jeg mig altså også det her store panserarmbånd fra Camilla Brink. Jeg elsker Camilla Brink smykker, og det her armbånd, det synes jeg simpelthen er så flot. Min veninde Katrina, altså Myrna, har det. Hun har det i en størrelse large, fordi så sidder det sådan flot, ret lidt løst i det, og det synes jeg også er virkelig pænt. Det er i hvert fald lidt, jeg ønsker mig. Det er også lidt i den dyre ende, så det er også derfor, at jeg ønsker mig det til jul. Jeg ved ikke, om jeg får det her, men jeg synes simpelthen bare, at det er så flot. Det er seriøst flot. Så ønsker jeg mig noget, som jeg ikke helt overhovedet har prøvet før. Jeg har bare set det lidt på TikTok. Der kommer nemlig sådan ret mange makeup videoer op. Og der er en, hun bruger sådan en sej bronzer på sin hals, som gør hendes hals brun. Jeg har også før nævnt, at jeg altid gør min hals brun, fordi det synes jeg er flot. I hvert fald også sådan, så man ikke har den der farveforskel. Men det her, det er en, jeg har fundet for noget, der hedder Lumene. Og det er Watercolor Bronzer i farven Summer Glow. Jeg har fået ret mange reklamegaver fra Rituals, og en af dem, som jeg er blevet rigtig, rigtig glad for. Jeg fik nemlig sådan en lille prøve, men jeg var helt sådan obsessed med den. Det er deres Body Mousse to Oil. Generelt så har Rituals en masse
altså virkelig lækre produkter. Jeg har faktisk også fået deres julekalender igen i år, og det er jeg bare virkelig glad for, at den står derhen med sådan noget lyskæde rundt om. Den er seriøst flot. Men jeg ønsker mig altså den her. Det er ligesom en mousse, man sprayer ud, og så når man kører den rundt, så bliver det sådan lidt mere body oil. Og generelt er jeg bare mega fan af body lotions, som er nemme og sådan meget vandet-agtige for at smøre ud. Jeg kan ikke lide, når det har sådan en solcremeskonsistens, hvor man bare skal stå, og det bliver helt hvidt, og det er mega svært at få ind i huden. Jeg ved godt, det ikke er tanningssæson, men jeg skal altså snart til Australien, og dernede er det altså sommer. Så jeg har ønsket mig den her Bali Body Peach Tanning Oil. Den er også lige i den dyre ende. Jeg ved, man kan få den i Sephora. Og det er en solcreme, men det er en solcreme med ikke særlig meget faktor, skal det lige sige. Så det er altså kun jer, der kan tåle sol, som kan benytte jer af den. Og nu sidder jeg ikke her, fordi selvfølgelig er det bedst at bruge en faktor 30. Men jeg har bare nogle gange erfaret, at jeg først har lagt faktor 30 på, og så for at genopfylde, når man ligesom føler, at det er blevet svedt af, eller man har været ude at bade, eller et eller andet, så genopfylder jeg med den her. Den er bare virkelig god, og jeg synes virkelig, at jeg fik meget farve her af den danske sol i år i sommer. Jeg var i hvert fald i sommerhus i sådan 3 dage, hvor jeg brugte den, og jeg var seriøst virkelig tage, men det er også fordi, jeg godt kan blive brun, så det skal man lige tage højde for. Men i hvert fald, den her, det er en af dem, som jeg bruger, som jeg er virkelig glad for, og jeg ønsker mig den i den duft, der hedder peach. Det er i hvert fald den, jeg synes er bedst. Så nu kommer der lidt et voksen ønske, men jeg ønsker mig altså en dyb pande, altså en wokpande, for jeg har ikke nogen dyb pande, så hvis jeg gerne vil lave en eller anden ret sådan i one pot pan, du ved, så er det som om alt det kan være der, for jeg har kun sådan flade pander. Så ja, jeg gad bare godt have en dyb pande. Det har jeg nemlig ikke. Så ønsker jeg mig også en stor weekendtaske til, når man skal et eller andet sted hen, måske en tur i sommerhus eller et eller andet, fordi det har jeg faktisk ikke. Jeg har kufferter, og så har jeg sådan lidt mindre tasker, men jeg har ikke ligesom en, hvor der kan være flere dages tøj, måske et håndklæde, makeup og alt sådan noget i en. Jeg ved heller ikke lige sådan hvor, men jeg kunne godt bare tænke mig sådan en læder klassisk en. Og hvis I ved, hvor man kan købe sådan nogle, så må I gerne skrive det ned i kommentaren, fordi jeg ved det nemlig ikke. Jeg er en sucker for hvide sneakers. Jeg går altid med hvide sneakers, og jeg har faktisk aldrig haft et par Adidas Superstar, men det ønsker jeg mig altså. Jeg ønsker mig de normale Adidas Superstar, men jeg synes også, at det her par, hvor at striberne ligesom er navyblå, er virkelig pæne. Så ja, om det er sort eller mørkeblå, det gør mig egentlig ikke så meget. Jeg ønsker i hvert fald bare de her sneakers, jeg synes, de er totalt stilet. Så ønsker jeg mig altså også et tilskud på flybilletter, sådan så jeg kan komme ned og besøge min kæreste. Flybilletter til Australien er bare ret dyre, så ja, hvis man lige kunne få en lille tilskud, en lille rabat på dem, så kunne det bare være ret fedt. Okay, jeg ved ikke, om jeg er mærkelig, vel, men jeg har fået et eller andet for de her Juicy Couture set. Igen, hvis man går herhjemme, hvis man skal rejse et eller andet, du ved. Jeg elsker bare sådan nogle sets, og jeg synes, det her Juicy Couture set, det er virkelig, virkelig fedt med, hvor det står sådan på numsen, men også på ryggen. Jeg ved, man kan få dem lidt forskellige steder. Man kan få dem blandt andet i Magasin. Jeg ved faktisk ikke, om de også har dem i Illum, men man kan også købe dem på Nelly og på Asos. De er sådan lidt rundt omkring. Og så synes jeg bare, at de deres forskellige farver. Jeg har sagt sådan, at jeg ønsker mig enten i grøn, det som I ser på billedet, eller sort eller brun, det synes jeg er i hvert fald de flotteste. Så ønsker jeg mig altså også en hvid morgenkåbe, og den her, den er fra H&M Home. Jeg var inde og se den nemlig. Jeg har nemlig ikke sådan en hvid kåbe, man lige kan svinge over, hvis man lige har været i bad eller lige har stået op. Så den ønsker mig i sådan noget let stof, sådan noget spa-stof. Jeg plejer at være på Samadhi Spa, by the way. Det er også en god idé, hvis gavekort til Samadhi Spa. Det har jeg faktisk ikke ønsket mig den her gang. Det plejer jeg altid at gøre. Men ja, jeg ønsker i hvert fald sådan en her morgenkåbe. Så ønsker jeg mig også en airfryer, og det er den her seje ting, I ser på billedet. Jeg bor jo ikke hjemme, og på TikTok og sådan noget har jeg bare set den her seje airfryer, som bare kan lave de her virkelig fede seje opskrifter. Man kan bare sådan lave alle mulige seje ting nede i dem. Det er nærmest sådan en mini-ovn, mini-mikrobølgeovn, mini et eller andet, der gør dine kartofler eller kylling eller et eller andet mega godt stegt, bagt, whatever. Den er i hvert fald sej, og sådan en ønsker jeg mig. Og det sidste, jeg ønsker mig, det er et gavekort til Lounge Underwear. De har nemlig sådan noget, hvor man kan gå ind og købe et e-gavekort. Og jeg synes, i stedet for at sidde og finde røde lingerie sets, så synes jeg bare, det kunne være federe, at man kunne få måske et gavekort, så kunne man selv gå ind og vælge. Jeg synes bare, det er fedt at have noget lidt lækkert undertøj og sådan noget, det ved jeg, man kan finde derinde, så det er også noget, man ikke rigtig gider at bruge penge på, føler jeg. Så det er altså det sidste, jeg ønsker mig, men det var så også alle mine ønsker. Måske fik I allerede noget inspiration af, hvad jeg ønsker mig. Men nu vil jeg altså også rigtig gerne vise jer, hvad I kan ønske jer. Det her, det er bare nogle ting, jeg i forvejen allerede har. Men jeg synes bare, det er en god idé at kunne ønske dem. Jeg kan i hvert fald anbefale dem stærkt, og jeg synes, det vil være et mega godt ønske.
Så hvis vi starter med noget til håret, så synes jeg bare, at man aldrig gider at bruge penge på sådan hair styling tools. Jeg har i hvert fald det her bølgejern fra Nectarine Hair. Fun fact, det fik jeg faktisk i julegave sidste år. Jeg har også en video derfra, som I kan hoppe ind og se, hvis I har lyst til endnu mere inspiration. Der kan I i hvert fald se, hvad jeg fik i julegave sidste år. Men det her har jeg været så glad for. Det laver flotte bølger i håret, og jeg bruger det ret tit til, når jeg skal ud eller i byen, eller bare lige gøre noget ud af mit hår. Det kan jeg godt anbefale. Derudover så kan jeg anbefale det her GHD Curve jern. By the way, vidste I godt, at GHD stod for Good Hair Day? Det vidste jeg ikke, men det ved jeg nu. Og det er altså det her krøllejern, men som laver sådan nogle flotte bølger, eller curves. Jeg har faktisk brugt det i dag. Det ligner lidt, at dit hår sådan naturligt er sådan her, fordi det er ikke så sådan krøllet på den der slangekrøllemåde. Jeg synes i hvert fald bare, at det er virkelig, virkelig fedt, og jeg synes bare, at det er nice at kunne ønske sådan noget her til jul, fordi det er som sagt ikke sådan noget, man gider bruge penge på selv, føler jeg. Det sidste, jeg synes, man kunne ønske sig til håret, det er altså sådan nogle produkter her fra noget, der hedder Nioxin. Jeg ved, man kan få det inde hos Yuti, og det er ligesom sådan nogle olier til håret, som du tager i din hovedbund, og så på 2 måneder skulle det gøre alt muligt godt for dit hår, så det bliver sundt, længere, tykkere. Dem har jeg i hvert fald brugt i noget tid, og jeg ved ikke, om jeg kan se det store, men faktisk jo. Herinde bagved var mit hår rigtig, rigtig slidt, og det var rigtig, rigtig kort. Men det har faktisk vokset helt sindssygt, fordi jeg virkelig har prøvet at påføre olie herinde i mit baghår. Så det er i hvert fald noget, man kan ønske sig. Så har jeg også skrevet på, at man kan ønske sig smykker. Jeg får rigtig mange spørgsmål om, hvor mine smykker er fra, og der, hvor mine smykker primært er fra, det er Camille Brink, By Biel og Garber. Det er i hvert fald sådan mine top 3 smykkebrands. Jeg har rigtig mange smykker fra Camille Brink, fordi jeg som sagt bare elsker udtrykket, og alle smykkerne, de har sådan lidt rå, store, men stadigvæk feminine. Mange af mine ringe er derfra. Min ørering er derfra lige nu, og mange af mine halskæder er derfra. Den her Link halskæde her, jeg har her, den er fra By Biel, og de har også bare generelt nogle virkelig flotte smykker. Og så har de også bare nogle rigtig gode, bæredygtige initiativer bag hvert køb. Derudover så min elskede veninde, Victoria Garber. Hun laver jo også sin egne ure, og måske der er mange af jer, der måske ikke har et ur, men det er i hvert fald en kæmpe anbefaling. Jeg elsker i hvert fald at gå med det her ur, det er fra Garber, som sagt. Og det har sådan den her grønne skive, og så er det sådan et guldur. Jeg synes, det er så pænt. Det er sådan lidt maskulint udtrykket, men som sagt, det kan jeg også bare godt lide. Og så ligger alle hendes ure bare til en rimelig prisklasse derinde. Det er kvalitet, men det er heller ikke mega dyrt, og det synes jeg bare er mega fedt. Så det er i hvert fald også en kæmpe anbefaling til, hvad I kan ønske jer. I forhold til makeup og noget, som jeg har ønsket mig før og faktisk også fået, det er nye makeup børster. Jeg tør ved med, at størstedelen af jer, der sidder derude, I har ikke rigtig sådan de makeup børster, man lige skal bruge. Måske har I ikke så mange. Måske bruger I dem lidt forkert. Måske er det bare sådan lidt hist og pis. Jeg ved i hvert fald, at mange af mine veninder ikke har sådan der makeup børster, de skal bruge. Så derfor er det et perfekt ønske. Jeg har førhen ønsket mig det her makeup børstesæt fra Zoeva, og det kan jeg 100% anbefale. Det er så fedt, fordi de er flotte for det første. Det er bare de her sorte, sådan normale makeup børster, de er ikke sådan pink eller et eller andet. Og så er det bare hele paletten rundt. Altså, de virker til alt. Jeg bruger dem i hvert fald rigtig meget, og jeg er virkelig glad for, at jeg har dem. Og de ser bare virkelig flot ud af her stående. Så kæmpe anbefaling. Næste anbefaling er også noget, som jeg elsker. Det er min MAC Mineralize Skin Finish puder. Den er i farven Give Me Sun. Det er faktisk den, jeg har på i dag. Det er lidt en solpuder, vil jeg mere kalde den. Altså, vi snakker lidt bronzer-agtigt. Jeg bruger den i hvert fald til at varme mit ansigt op. Så i dag der har jeg puttet den sådan på kindbenene og lidt op i panden, og som sagt hernede af halsen. Den er i hvert fald virkelig flot og en god idé til at ønske sig. Noget, som jeg også har snakket om før, det er min highlighter fra Tromborg. Den er lidt slidt, den her, men jeg bruger den seriøst hver dag. Jeg elsker den. Det er deres Baked Minerals i farven hashtag golden. Tromborg er et dansk virkelig godt mærke, og den her highlighter, den er så flot. Så i hvert fald kæmpe anbefaling herfra også. Noget, som jeg også har brugt i en vlog, og som jeg har fået sindssygt mange spørgsmål på efterfølgende, det er den her Elisabeth Arden læbepomade / læbestift. Det er ligesom en læbepomade, som har den flotteste farve, og her så ser den faktisk rigtig sådan mørk ud, men det er den slet ikke. Jeg har den også på i dag. Det er Elisabeth Ardens 8 Hour Cream, og så er den i farven Sheer Tint SPF 15. Jeg ved, man kan få den hos Magasin. Den er dog udsolgt online lige nu af, hvad jeg kan se, men den er altså på lager i Magasins fysiske butikker. Det sidste ønske inden for makeup, det er altså en øjenskyggepalette. Jeg har den her fra Morphe. Det er deres 19 Natural Terrority. Den er faktisk virkelig billig, men den er sindssygt god. Det er den, jeg altid bruger. Den har alle de farver, man skal bruge, hvis man godt vil have et flot, naturligt golden look. Man kan få den i H&M Beauty, men man kan altså også få den online. Makeup paletter kan jo også godt ligge lidt i den dyre ende, så det er bare en god anbefaling at kunne ønske sig i julegave. Så har jeg en kategori, der hedder andet, som egentlig bare er det, der ikke lige hørte ind under hår og makeup. Men en kæmpe anbefaling, man kan ønske sig til jul, det er jo en parfume. Det er i hvert fald en sikker vinder, og nu vil jeg vise jer 4 af mine yndlingsparfumer, som jo kan være en af dem, I kan ønske jer. Første parfume, det er den her Si fra Giorgio Armani. Den dufter bare så godt. Nu er jeg ikke så god til at beskrive dufte, men den dufter godt, og det kommer jeg til at sige ved alle de her 4. Så
har vi også den her parfume fra Yves Saint Laurent. Det er deres Libre. Jeg har næsten brugt den op. Den dufter også bare så godt. Jeg har det også sådan med parfumer, jeg har brugt i en vis tid. Så når jeg dufter til dem igen, så drager det mig fuldstændig tilbage til den tid. Så har vi den her parfume fra Hugo Boss, og det er deres Alive parfume. Den dufter så godt, og jeg fik den i min 20-års, og den her, den dufter af min 20-års fødselsdag. Det er det, jeg siger, at den kan sådan drage en tilbage, men den dufter altså også virkelig godt. Og den sidste parfume, det er en, som jeg lige har fået af Paco Rabanne. Den dufter også bare virkelig godt. Og så prøv at se flasken, det ser sejt ud. Derudover, så kan man jo ønske sig make-up-punge. Den her, den er fra Boys Studio. Men sådan nogle her stofflotte make-up-punge, synes jeg bare er virkelig, virkelig pæne. Og det er helt klart også et godt ønske, man kan ønske sig. Man har i hvert fald altid brug for sådan en her, føler jeg. Derudover, så synes jeg egentlig bare, at man kan ønske sig bøger. Det er i hvert fald en sikker vinder. Så ved du, at du får den. Jeg kan sgu godt lide at læse bøger, jeg kan også godt lide at få det i gave. Og det sidste, som jeg kan anbefale her, det er altså hudpleje. Jeg har meget, meget forskelligt hudpleje, og jeg har virkelig testet mange produkter gennem tiden. Noget af det hudpleje, som jeg rigtig godt kan lide, det er blandt andet fra Origins. Det er faktisk også noget af det hudpleje, jeg startede med at bruge aller først. Jeg kan også rigtig godt lide Nuxes hudpleje, og især også deres shimmer spray, som man kan bruge om sommeren, når man er lidt brun. Den er virkelig, virkelig flot. Det er sådan en body oil med lidt shimmer i. Den er faktisk også en god idé at ønske. Og så kan jeg også rigtig godt lide cremerne fra Embryolis. Den bruger jeg både i min makeup rutine, men også bare sådan generelt som cremer. De er sindssygt gode. Så der er sådan lidt forskelligt. Men det var altså alt for den her video. Jeg håber, at I måske fik lidt inspiration. I fik i hvert fald at se, hvad jeg ønsker mig til den her juleaften, og så fik I lidt anbefalinger fra mig. I må rigtig gerne smide den her video et like, og så husk at abonnere på min kanal, hvis du ikke allerede gør det. Jeg må også rigtig gerne gå ned i kommentaren og skrive en kommentar. Endelig gå ned og skriv, hvad I ønsker jer i julegave. Det kan jo være, at I også har nogle tips til, hvad man kan ønske sig. Og ellers, hvis du fik lidt inspiration af, hvad jeg viste, så må du også rigtig gerne gå ned i kommentaren og skrive det. Altså, hvad du har tænkt dig at ønske sig, efter du måske har set den her video. Når I ser den her video, så er det jo altså 1. december på torsdag. Så glædelig 1. december, når vi når dertil. Og så har jeg egentlig ikke andet at sige, end jeg håber, at vi selvfølgelig ses i alle mine nye fremtidsvideoer. Hej hej!